slås, den tager fan ved, når det rigtig går lov. Skål! For Ove! For Ove! Jamen, der skal noget mere bjøde, den der. Skål! Jeg eddike. Eddike? Hvem kalder det for eddike? Det er æblesider eddike. Klar, som en østers. Badam! Badam! Nu filmer jeg lidt, men jeg vil egentlig gerne bede jer alle sammen om at filme lidt, fordi at, jeg glemmer det, når jeg er vært, så får jeg ikke filmet. Hvad var så undskyld? Så tager vi i gang. Det er sket. Hvorfor peger kameraet bladsamler. Bladsamler. Ja, ja. Og hvorfor har jeg fået to servietter? Ja, men det er fordi, at vi ved, at du er lidt fedtet i det, så du får lov til at have en ekstra serviet. Ja. Ja. Det er simpelthen... En til hver bakkenbarn. Ja, helt i røv. Så kan man få at vide, hey, det er fantastisk. Ja. Og mjøden, den smager jo udmærket. Dejlig mjød, ikke? Ja, det er jo dejlig mjød. Den skulle gerne serveres om inden for meget få minutter. Nå, så venter jeg. Det, jeg ikke helt fik fat i, det var, om den var lavet på Henny eller lavet af Henny. Den er lavet af Henny og mig på en mand. Ja. På, som hedder Henning. Meget stramt med sådan nogle udtalelser, det er ikke også, fordi jeg får sådan nogle billeder, jeg ikke kan slippe i. Ja. Og bevægelser åbenbart også. Jeg tror jeg ikke, at du er blevet stramt med nogen. Ja. Jeg har muligvis har en reserve, men... Ja, du skal tale pænt om Henny. Det synes jeg. Kenneth skulle filme mig tøsesure, og hvis ikke jeg er det, så skal han nok gøre mig det. Så det er så vildt. Så i aften indstifter vi en ny film. Glædelig AI. Så den gamle, den er rotationen nu. Ja. Nu laver vi en, der er endnu større. Ja. Og min søn Markus spurgte faktisk. Jeg tror faktisk, jeg har. Jeg ved ikke helt, om jeg ved, hvor den er, men jeg har i hvert fald en ekstra quizmedalje. Så kan formanden gå resten af sin levetid med den. Det kan man faktisk godt få medicin for, det her film. Min søn Markus spurgte faktisk, om ikke vi havde nogen jubilæumsmedaljer. Men det var da egentlig en god idé. Nu bliver vi snart 20. Ja. Vi er nødt til at have en jubilæum. Er vi ikke kun 8 i loge? Jeg tænker, hvis man har været i logen i 10 år... Man bliver langhåret og for langt også, at det er nogen anden. Jeg er glad for, at der stadigvæk er nogen, der godt kan forstå. Ja. Det skal vi da have. Ja. Skal det have en 20-årsmedalje? Ja, men det er jo ikke alle, der skal have den. Nej, det er der selv inklusiv. Nej, det kan man ikke. Det er logen bliver 20. Det er jo ikke, fordi man... Man kan jo godt som logemedlem. Nu har man som logemedlem været en del af logen i 10 år. Skal en 10 år? Så skal jeg jo starte op på 30 år. 25 år. Ja, nu kun 20. Ja, men så kan vi arbejde ned og sige, nu er Frank kun 5 år tilbage i logen. Men det er jo kun 4, der har været fra start. Det er jo ikke mange. Ja, så er vi i gang med de indspistes klub igen. Ja, ja, det er det, vi er. Ja. Flemming havde lige været 1,5 år, 2 år. Ja, så var du ude. Jeg havde 2 års pause. Ja. 2 års pause. Ja. Og vi er jo blevet enige om nu, at det er Kenneths tur nu til at holde pause. Nå, for svært. Det har han gjort samlet. Jeg har drænet med pauser indtil videre. Ja, ja. Nå, nu skal jeg ikke filme mere, kan jeg mærke. Det er jo sådan her, så kan vi jo se Martin han til at mærke ud igennem et glas her. Sådan. Ja, det kan vi også gøre. Modsat, hvordan jeg ser mærkeligt ud. Kenneth ser mærkeligt ud igennem et glas. Gæt, hvad Frank laver. Verden er faldet i søvn. Det siger Bill. Faktisk. Verden er faldet i søvn. Vi kan fange ham gennem 3 glas. Kenneth gennem 3 glas. I skal have en... Er der nogen, der gider filme det? Bare lige... Provokerer du? I skal have en mosaik på hvid fisk. Hvor det er en dildstøv, som der er den mørke farve i den. Og så skal I have en muslim hvidvinssauce, som der er lidt kold olie i. Og så en grillet forårsløg. Så er du ved at trække et eller andet spændende. Så har jeg en, en forretshvidvin fra Alsace, som jeg var i med arbejde. For den passer til fisk, for den er dejlig syrlig og frisk, men uden at den forgærer til den overtager fiskesmagen.
kan spise. Det kan godt være, det bliver sagt, at det er 18. Marinaden er god. Ja. Ja, marinaden er rigtig god. Det er det, der gør det, det, er det, der gør det, ikke? Spejepølse her. Nej. Ja, det er... Så er der sgu gaver. Det er sådan en... Det er en dejlig stor fyldig en. Dejlig fyldig. Du kan stikke den skråt op. Gummimotte. Nej, overvis forsøgte at holde mig på motten. Det er ikke det, Nej, jeg allerede kan gætte det. Nej, nej. Jeg gætter, at det er en ganske almindelig dørmotte. Velkommen. Men motivet er det Flemming. Vi står på billedet af Flemming. Hvad så? Det skulle jo nødighed, så. Det er genialt. Ja, sådan. Nu skal tørre fødderne af. Kan du lige holde den op, som man siger? Ja, det kan vi da gøre i flor. Husk at tørre fødderne af. Det skulle jo nødighed, så. Nej, hvor er det fint. Og så kan jeg godt lide, at du har vundet ben i sko. Så er jeg spændt på, hvad der er i min... Ah, sovs! Det er ikke sådan noget brød, fra Nå, for nu må vi lige have en præsentation. Ja, ja, ja. Men der hvor kongen kommer ind, der er nogle spændende svar. Åh, oh, det var merci. Ja, det var jo. Nå. Vi har helt klassisk andebryst, og så har vi en gulerodspuré med noget brune smør, og lidt forskellige svampe, der er blevet stegt sammen med noget andet fedt og lidt smør. Og så har vi nogle rosenkålsblade, der er blevet blancheret i smør, og så har det brunet smør og andet fedt på. Og til sidst så en kartoffelroulade med masser af smør på os, og lidt rosenkål i ting. Det ser så godt ud. Ja, nu skal jeg kende, der er fat i sovsen. Vi har sendt den til Frederik alligevel. Nej, nej. Så var det. Nej, så var det. Det er før til sidst. Nu drypper den. Så hvidvin. Tænker jeg, at jeg bliver forklaret med mig. Virkelig lækker. Velkommen. Tak. Tak. Mange tak. Tak. Det var godt. Kære Dennis, måske kan du allerede nu gætte, hvorfor jeg sidder her med en køl i baggrunden og med hat på. Det er fordi, at undertegnet her igen har vundet quizzen. Du skulle have været her, fordi så var du helt sikkert blevet nummer 2 i stedet for Kenneth. Værsgo.